Eller jeg håber. Først og fremmest så på holdets vej vil vi gerne takke alle familie, alle omkring holdet, alle fans, alle dem, som har bakket os op i år. I har været der hver gang vi har haft brug for jer. I har formået at rive to pokaler hjem til os. En kvartfinale i Champions League. Det er lidt vildt at snakke om, når man står her på en mark på Sydfyn, at man har vundet så meget, så... Lad være med at klap. Rejs jer op. Klap ud til publikum. Tusind tak. Den ene det er på min vej, den anden det er på holdets vej. Den første ting er undskyld, fordi vi tager verdens største trænertalent med til Flensborg. Undskyld, fordi I skal gå klip af en leder på den måde, som har været med til at skabe en fuldstændig fantastisk måde at spille håndbold på. Giv ham lige en stor hånd, Nicolaj Lindner. Jeg vil gerne sige undskyld for, på holdets vej, at vi har formået at give lige nøjagtigt 0 ting til Aalborg i den her sæson. Ishockeyby! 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 Aalborg!